Arce lægger den til Kim Christensen. Delaney. Og går godt forbi der, Delaney! Fremragende scoring. Der er Delaney, hans 5. sæsonmål. Herlig scoring. Det så let ud også. Det der sker, det er, at det bliver fanget i overgangsspil. Deres bak, han mister bolden på midten, og der har de så kun 3 hjem. Og det er forskel fra kampen i Sønderjyske. Der er de konstant 4, som sagt. Men det er godt gået, og det er det kort Jørgen Højt. Det er klassisk. Flot scoring. Og nu ved vi ikke rigtig, hvor gode landsholdsspillere fra Malawi er, men han går på den der. Han er ikke over ham. Han skal dække ham ned af det. Spændende spillere, brasilianerne her, Delaney og Martin Lose. Ja, han er ved at være træt, Martin Lose. Ja. Arce. Ulla Dalling. Delaney. Ja, men det går ind. Jeg ved ikke, om det var tilsigtet, men det er ligesom alt Vejle skyder, men det går bare ind. Finder vej til målet. Prøv at se hans afslutning der. Så ryger over målmanden. Ja, for det var et indlæg. Men lidt spændende med Delaney her. Har jo været brugt på midtbanen på højre kant, og er han virkelig manden, der skal være angreb. Martin Borg fik sendt Laval afsted, og kicks der Winston Reed, og så Delaney. Han er lige kommet på banen, og så er der altså udlignet her 13,5 minutter ind i anden halvleg. Og ud til Vejle-fansen, der står heroppe på den modsatte tribune af de mest inkarnerede FC Midtjylland-tilhængere. Og Vejle tilbage i kampen. Vi har set Jimmy Nielsen glide, vi har set flere angriber glide. Her glider Winston Reed, og det bliver skæbnesvangert. Den her ganske ufarlig Winston Reed har fuldstændig styr på det, og hvad sker der så? Ups, glider der med lave stopfinden. Og så Delaney med sin første berøring, tror jeg. Det er det, ja. Og det var en god første berøring. Prøv at se der, Winston Reed mister fuldstændig festet. Der var lidt heldigt ind til Delaney, men dejligt med sådan en første berøring der i en fodboldkamp. Og nu ser man jo spørge sig selv. Herovre, hvis vi lige tager den en gang til, har han egentlig kontrol over tingene? Ja, det er på et tidspunkt, hvor FC Midtjylland er ved at være fortrolig med at være 10-mand. Så laver han den her personlige fejl. Og Laval er heldig med at få bolden mellem benene på Christian Ibser der, og så Delaney kan ikke undgå at score. Ja, det er meget interessant det her, fordi Vejle kan ikke være tilfreds med nu. Delaney, han bliver hævet i trøjen der, Andreas Bachmann. Delaney går forbi ham. Modsat ligger Arce der, så står det 3-1.
Delaney, han bliver hævet i trøjen der. Andreas Bachmann, Delaney går forbi ham. Modsat ligger Arce der, så står det 3-1. Ej, det er så lidt. Og 1, der bliver spillet hen over forsvaret. Og så kan jeg sige det, jeg var på vej til at sige for et lille kvarter siden. Arces 14. Delaney. Lägger fram den till Thorvaldsson som får göra sitt hattrick i alla fall. Ja, det är Delaneys mål helt och hållet. Vilken härlig sista passning här. Väldigt fint och oegoistiskt gjort. Man kan ju möjligen fråga sig om lite misstänkt offside-läge, men 5 eller 6-0 spelar han gör ett väldigt fint tryck som man ser det här när passningen går. Va, så känns det som om Thorvaldsson skulle kunna vara på rätt sida. Spiller nu på alle tangenter. Brasilianeren Eduardo Delaney danser om en examba, så ved han, hvor bolden skal hen. Og der er jo Major Tovic. En ny mulighed der, og så tror jeg, der er ude. Steffen Kielstrup, der ligger derinde. Og udnytter altså den her Svendsen, hvor det hjørnespark overhovedet bliver dømt. Og han falder ned der. Og målscorer for anden kamp i træk. Nu nummer 6 herinde, Steffen Kielstrup. Står den ind med brystkassen. Og som sådan ikke nogen tvivl om... Centrale indvendte FC København. Og nu Jonas Arce. Så er det Delaney igen muligheden for at skyde med frem for højre siden af Brian Nielsen. Lige på Jesper Christiansen. Stor chance, han misbruger der, Brian Nielsen i den her kamp. Delaney i højre siden. Men igen, godt spillet af leg. Det er første gang for Pablo. Og så er Delaney bare afsted. Han har 2 meter på ham, kigger op og lægger den skråt tilbage. Og der var højrebenet så alligevel ikke godt nok. God redning af Jesper. Ja, den ser vi altså lige her. Den var stor. Fordi OB ligger meget, meget stærkt i den centrale midtbane. Så der er både noget taktisk og noget teknisk i den måde, man spiller over for hinanden på. Nu er det OB på boldjagt her og mangler. Og det er Brian Nielsen, der får den sendt afsted til Delaney, der kommer op i nederste klasse i 2 omgange. Men det er også Steve Vold. Minutter ender 0-0, så er der forlængelse. Vejle med en chance. Brian Nielsen her i starten af kampen. Men det kræver stenhårdt arbejde, og det kræver altså også, at man har en organisation at spille ud fra. Jeg synes, det ser rigtig godt ud. Og igen skaber de plads her. Og det er Delaney, der sender Brian Nielsen afsted. Valentino Lej ligger alene på midten, men så ender det med et hjørnespark, og får så også røflen bagefter Brian Nielsen her. Valentino Lej, der mener, han skulle have sluppet den tidligere. Men vi ser igen, hvor meget plads der er på siderne af OB's forsvar. Delaney på ny her. Men han skal ikke blive noget af udfordringen. Men de er jo, altså både Pablo og Delaney her, de er uortodokse. Ikke? De gør nogle uventede ting. Den her Brian Nielsen første stopper, og så vinder